sports- og idrætsarter er lystsejlads sikkert den sundeste og mest styrkende for sjæl og legeme. For dem, der til daglig er beskæftiget indendørs, er det en stor forandring at komme ud på søen, bort fra byernes støv, og selv uden hensyn til rejseliste bestemme både afrejse, rejserute og bestemmelsessted. Det er vanskeligt nu at finde en fredet plet på landjorden, når man ikke vil til Afrika på løvejagt eller for eksempel en tur til Nordpolen. Men søen er fri, altid afvekslende. Den udvikler iagttagelsesevnen, skærper sanserne, tvinger til snarrådighed og beslutsomhed, og hærder legemet, og hvilken frejdigt syn giver den ikke på livet. Størst udbytte får den uden tvivl, der personligt tager del i sejladsen og i det ombord forefaldende arbejde, frem for den, der som passager ser til. Heldigvis udøves lystsejlads af mennesker fra de mest forskellige livsstillinger. Endog det smukke køn tager aktivt del deri. Dette er ikke alene til gavn og glæde for dem selv, men hjælper til at sprede lyst til søen over større dele af vort folk, og skaber således både direkte og indirekte tilgang af friske kræfter til et af vores vigtigste erhverv. Am avut o măicușoară și-a fost tare bună vioară, și într-o joi de dimineață a încetat mama din viață, măi. Țin-te, mamă, nu muri, păi, mamă, că rămânem 5 copii, că rămânem 5 copii. Cinci copii prea supărați, măi, de tine, mamă, lăsați, de tine, mamă, lăsați, măi. Dacă trăia mama noastră, toți frații am fi fost acasă, măi. Ce-am avut, niciodată n-am să uite, că-i făceam prea multe rele și am iritat de ele, și am iritat de ele. Avea cine să mă întrebe, măi, de-a mâncat sau dur de vreme, de-a mâncat sau dur de vreme, măi. Și acum treceam pe seară pe la noi pe ulicioare, măi. Toți copiii se juca, mamele îi căută, dar pe mine n-avea cine, măi, că eram singură în lume.
Ședeam singur în lume. Ședeam singură pe drumul măi. Ah, cel mai amărât copil măi, cel mai amărât copil măi. Ședeam rezemat o poartă, fără mamă, fără tată măi. Aha! Și afară e tare frig. Mamă, și eu n-am la ce să strig. Sædvanligvis første gang blymølje rører tyndt ud, for at mulige tilbageblevne rust kan blive mættet med olie. Og man må sørge for, at selv de mindste åbninger bliver godt fyldt og dækket. 2 gange blymølje er det mindste. Man bør give ved påstrygningen umiddelbart efter rengøringen. Ellers slår fugtigheden igennem, og jernet begynder at ruste under malingen. Malingen bør ikke være for tyk, og heller ikke påstryges i et tykt lag, til i så fald trækker den hinde udvendigt, som hindrer det underste i at tørre. bang og sjask. Gong gong dingeling dang. Tju og bang og sjask. Pas på din sang, over skår.
elsker ske og ballade. Vi giver dem et par blade. Kom ind i en roll for mig. Og også for dig. Ophalerbedingen er et skråplan, der strækker sig et stykke ud i vandet. Tværs på skråplanen ligger 2 af 3 rækker strøer af passende styrke, og på langs af den midterste række lægges et svært tømmer med en rille hen langs overkanten. Rillen smøres godt ind med grøn sæbe eller fedt, før skoen lægges i. Skoen er det tømmer, hvorpå skibets køl kommer til at stå under ophalingen, og sæben skal da være en slags smørelse, da skibets vægt medfører en overordentlig stærk gnidning. For at skibet ikke skal vælte ned af skoen, lægges et svært tømmer på den anden række strøer, og oven på dette lægges en kort, men høj sko, godt belagt med måtter og korkfintere, for at skibets kimning ingen skade skal tage af at hvile derpå. Der kan sættes en sådan sko under hver side af skibet, men ved mindre skibe bruges kun én, for at skibet kan falde til den rigtige side. Sættes en jolle op på toppen af masten, og jollen hældes tot, for at skibet kan få lidt slagside over på skoen. En stærk trosse eller kæde lægges rundt om skibet lige over roret og cirka 3 fod under skandækket midtskibs og holdes i den rigtige højde med ophaler hist og her. Men kan broget ikke ligge klar af roret, må dette tages af. Foran skibet knopes trosser og kæder sammen, og en svær gie gøres fast i bugten med løberblokken, mens den anden blok gøres fast til anker. I dette tilfælde tages skibets op efter forenden, men man kan også tage det op efter agterenden, og i så tilfælde tages broget ud af ankerklydserne og krydses foran stævnen. Kalfaktring udføres med et kalfakterjern og en kalfakterkølle. Til kalfaktring anvendes værk, som drives ind i nåden med kalfakterjernet. Efter kalfaktringen bejes det over værket. Bejningen foretages med en lampepudser, kasseret af pensel eller lignende. Der kræves stor akkuratesse til at udføre dette arbejde, da hele skibets tæthed under vandlinjen afhænger heraf. Efter at den overskydende beg er skrabet af, males med patentsmørelse.
Når skibet er helt færdigt, og inden det sættes i vandet, anbringes bundproppen omhyggeligt på plads. Roning bør enhver kunne, for det ser dårligt ud, når der kommer et par mand i en båd, af hvilken den ene hakker en kål, og den anden stanger en ål. Men her, som overalt, er det øvelse, der går mesteren. Begynderstillingen. Roeren sidder i oprejst stilling og holder i bøjede arme åren vandret tværs ud i højde med essingen. Overbladet med fladen nedad. Når det hedder ro væk, bevæges overbladet horisontalt forefter, så langt som roeren kan række i foroverbøjet stilling. Med strakte arme, og i det man sænker overbladet ned i vandet, drejes det på kant. Man kan sætte størst fart på båden ved ikke at dykke overbladet for langt ned. Helst må den øverste halvdel være over eller i vandkanten. Så snart overbladet er i vandet, trækkes jævnt på åren, i det roeren efterhånden strækker overkroppen bag sig, således at legemsvægten hjælper til. Den sidste del af overtaget foretages ved at bøje armen ind til kroppen. Når overtaget er fuldført, så løftes overbladet ud af vandet, drejes samtidig på fladen og bevæges igen forefter til stillingen. En sådan fuldført bevægelse kaldes et overtag. Hvor langt er der? Hvad siger du? Ja, der er jo temmelig mange, der har sejlet derop. 5, 10, 15. Der er en 16 mil op til den kyst. Det vil sige 3 timer. Drengen sagde mikrofonen. Ja, altså jeg vil... Ja. Det skal vi jo. Der skal vi jo løbe ind i dagslys, det er sikkert. Vi kan ikke engang sejle det op på 16. Det kan vi ikke sejle på. Altså, jeg ved ikke, hvis I kan over, hvad vi skal have, så kan vi jo gå ind og hente det. Så kan I jo, så kan vi jo prøve at se, hvad vi, når vi nu kommer ud og se, hvad vi kan holde, og hvor hurtigt vi sejler. Tag vejrmeldingen. Og så tager vejrmeldingen, ikke? Og jeg tænker også... Altså, hvis vi bare kan komme afsted klokken 6, så har vi i hvert fald 4 timer, til det bliver mørkt. Altså, hvis I går skide klar, ikke? Så kan vi sejle ind med det samme nu. Og så kan vi købe ind. Det er 10, ja. Hvor sejler vi hen? Ja, altså vi har jo ikke rigtig afgjort noget nu. Men mulighederne, det er noget med Endelave eller Æbelø. Eller Bogense, eller sådan noget i den retning der, fordi ellers så kan vi ikke sejle for sejl. Jules Minde, eller det er jo ikke noget spændende sted at sejle til. Nej. Det er spændende. Noget dumt noget for os, altså det er en selvbesværelse, så skal I sejle også til Bogense i morgen formiddag. Eller i hvert fald morgen middag. Ja. For at vi kan komme med bus til Middelfart og så videre op. Ja. Der kunne lige så godt besejle til Juelsminde, ikke? Der er fine forbindelser nordpå. Ja. Ja, okay, vi... Er der måske ikke noget i øvrigt, der taler for at tage til? Ja. Jeg kan ikke komme længere ned. Nej. Hvornår har du gjort det? Har jeg gjort sådan lidt stille? Lige så stille. Og så sejlede vi. Men da vi var kommet et stykke ud, så havde vinden drejet sig, så vi kunne bevæge os op til Samsø.
Ja, sådan er det lavet. Sådan er det. Man kan måske godt og diskutere, om det har været rimeligt, men... Ja, det ved jeg ikke. Logisk, så skal den få finde den for sig. Ja, hende sådan ud i vandet. Så. Vi navler det ud. Se nu ham. Koffi navler det ud. Ja, smid så hinanden over bordet i Kalle. Eller i hunde. Kolding Anker. Ja. Boligen og anker. I folkemunden kaldt Fix og Funke. Dagen efter, der sejlede vi til Kyhøj. Det er jo en dejlig ø. Der bor ikke nogen mennesker derovre. Der er masser af måger og får. Så er der en gammel kirkegård. Der har nemlig været peststation derovre i gamle tid. Der fik vi så noget tid til at gå. Senere så sejlede vi ind til Langør, hvor vi sendte nogen hjem med flyveren. Og mens vi så den sidste dag sejlede til Aarhus, der fejrede vi Lars' fødselsdag med lavkage og så videre. Ja, det kommer du nok til at have senere nu. Det tager noget tid inden, så det ølnavn, det rigtig kommer ind. Men ved du hvorfor jeg har fundet ud af det navn der? Det er ikke noget, jeg egentlig helt selv har fundet på, men det er fordi, jeg sejlede med, ja, det var dem på Fortuna. Ja, så kom vi sådan til at snakke om, hvordan det var gået i sommer og sådan noget. Så pludselig så sagde jeg, hvad fanden er det op?
det er, at man behøver så ikke at sidde og lave den lykke på den måde der. Men se, nu er du skib, og nu er det puller. Se, nu kommer vi sådan her. Her har jeg tampen, ikke også? Så lægger jeg den over det og kører rundt. Sådan, og så rundt. Sådan. Se, så er den der. Du har en ny livtang, har du ikke? Er det jeres? Nej, har du ikke? Jo. Tom, Er det jeres? nej. Du har ikke en ny? Nej. Jamen, så er du mor. Ja. Fordi jeg tror, jeg har tabt den, men så jeg, at den lå overbrudt, så jeg nok kommet til at lægge den. Olga, hvad er det egentlig for et skiv? Ja, det er jo ikke engang sikkert, det er et skiv. Der er nogen, der siger, at det bare er en båd, det her. Nå, hvorfor det? Ja, det har noget at gøre med størrelsen. Altså nogle både, der ikke er særlig store, det er jo ikke skive, det er måske nærmere skuder. Måske Olga bare en skude. Hvad slags skude er det så? Ja, det er jo ikke nogen pæreskude. Det er en fiskekutter. Det er en nordsøkutter. Hvor er den bygget hen? Den er bygget i Frederikshavn. Nå, hvornår? Ja, det er sgu længe siden. Det er sgu flere år siden, end du blev født. 1913. Så Ja. det er en ældre dame. Så er det jo et gammelt skiv, Ja, eller skude. ja. Men den blev bygget dengang, man brugte gode materialer. Hvad er den lavet af? Den er lavet af egetræ. Hvad slags rig er der på? Ja, den hedder gaffelrig. Der er 2 master. Der er topsejl. Og vi har faktisk rigget den op, sådan, som den var. Nogenlunde, da den blev bygget. Den er bygget til sejl. Som fiskekutter til Ja, sejl? ja, med sådan en ganske lille motor. Det havde man jo dengang. Men hvad er det for en motor, den har nu da? Det er heller ikke nogen stor, hva'? Nej, men den er jo rigtig stor til os jo. Vi sejler mest med stejl. Nå, I bruger den som sejlskiv? Ja, for pokker. Vi har da ikke råd til at bruge alt det dieselolie. Hvor Men mange? det er da også meget rart at sejle med sejl. Det er stille og roligt og dejligt. Mange kvadratmeter har den da? Ja, hvad er det? 150? Jo, sådan cirka med det hele. Når det er med det hele ordentligt. Ja. Hvor hurtigt kan I så sejle med den? Hvor mange knop sejler den? Ja, vi kan jo godt sådan komme op på 8 knop. Sådan cirka. Det er så frisk vind, når I... Ja, vi kan kan jo sejle også- letvind jo. Vi kan da også sejle, ja, vi holder der i letvind, holder vi der 5 knop med alle topsejlene. Ja. Men vi kan også sejle hurtigere end de 8, men det er jo ikke så tit, vi kan det. Den kan godt bevæge sig. Der er mange, der bliver overrasket, når vi først kommer ud. Vi tror, det er sådan en bundfortøjning, hvor den ligger måske. Men
ved alle huller, ligeledes over halse, nokke, kort sagt rundt alle hjørner. Skal liget syes meget slægt på, kan man under arbejdet give det en lille bugt. Dugen ligger ved den indvendige bugt og bliver derved kortere end liget. Det er dog kun undtagelsesvis, at liget syes så slægt på. Gælder det om at tage meget slægt dug ind, gives liget en lille bugt, hvorved dugen gør den største omgang. For at forny alt slid og holde alle kar, knogler og funktioner ved lige, skal man dagligt have tilført 40 forskellige stoffer. De fleste dog kun i meget små mængder. Tro nu ikke, at man skal spekulere på, om disse 40 stoffer befinder sig på frokost- og middagsbordet hver dag. Hvis man varierer kosten med mælk, ost, æg, kød, fisk, indmad, frugt, grøntsager, brød og gryn, skulle man være nogenlunde sikret. Fødemidler, der er rige på vitaminer, proteiner og salte, kaldes beskyttede fødemidler, i modsætning til de fødemidler, der udelukkende er kaloriegivende, de såkaldte tomme kalorier.
vi det? Hvad fanden er der nu galt med det? Ja, det er gang til det tryk. Det bliver fandme godt, det der. Vi skal allerede være der på styren. Vi kan se, den er ved, og stemmen er ved. Og når I kan nedhale, du skal komme herhen og tage fat i forliget. Perfekt! Fedt, man. Det skal det lige være, så jeg kan lægge lige af på skødet, så jeg kan få det helt helt i top. Ja, det er slik. Ja, den er gal. Hvad? Den er omkring vandet deroppe. Omkring vandet? Ja, det er måske godt. Nej, det er simpelthen gøres fast. Og i skødpunktet, så ryger pumpen noget højere op. Så pumpen ryger noget højere, længere ud, ikke? Ja. Det her, der går meget langt. Det går faktisk ind over massen. Altså, det må være meget dårligt på den anden halvdel. Det er den også. Det er jo det, mener jeg godt. Det er det bedste, vi får den længere ind. Hvis vi gør det der, laver det der nummer ved at... Ja, altså det er noget sygt efter de tegninger, vi har haft. Men der er et eller andet, der er ikke passer. Det giver windsurfer på det. Men det der sker, hvis du rykker skødepunktet, så vipper den der fremme godt. Ja. Så kan vi ikke strække ungerne i lige. Lydighed og orden er aldeles nødvendige ombord, og da det er af vigtighed, at enhver ordre bliver rigtigt forstået og udført, er det ikke alene en skik, men ligefrem påbudt ved lov, at mandskabet ved passende og tydelige svar giver til kende, at det har forstået ordren. Et grund er ikke nok, og det betragtes med rette som god sømandsskik at svare højt og tydeligt. Ved afløsning fra roret, såvel som under visse manøvrer, består svaret ligefrem i, at ordren gentages. Råbes læ, som tegn på at vinde, gentages det af hver mand, der har en bestemt post. Eller hedder det rundt for, gentages rundt for, at den der skal kaste braserne los. En smuk og god opførsel af hver enkelt mand ombord er ikke alene til ære og anbefaling for ham selv, men kan i væsentlig grad bidrage til at vedligeholde og forhøje hele nationens anseelse i udlandet. Vi er oppe nu. Ja, den der. Den der. Lige her. Det er herude. Det er vist nok. Ja, det er Skipper Stormen. Ja, det er det. Ja. Er det braserne? Braserne, dem har vi ikke her ombord. Det her, det er en sprydstav, hvis du vil have det at vide. Det er et Ja. fantastisk godt sejl. Ja. Er man ikke ved at gå bort fra, altså, sådan nogle skive, jeg mener, laver man dem ikke af fiber? Fiber? Ja. Jo, det er der nogen, der gør, men det gør vi sgu ikke her. Fiber, det forgår. Der går bakelitmider i lortet. Det skal vi ikke på. Nej, det skal vi ikke. Det bruger vi ikke her ombord. Jeg mener, kan man ikke, er det ikke mere praktisk med en motor på, når der nu ingen vind er? Så venter vi på vinden. Vi har tid nok her. Vi har tid nok. Motor, de går jo i stykker. Det ved du jo. De ved du jo. Ja, og det er dyre brændstof. Jeg er også på cykel. Nej, vi bruger vinden. Det er gratis. Og det går fantastisk hurtigt. 8-10 mil. Ja. Så har vi jo topsejl der jo. Ja. Stor topsejl. Men braserne... Lille topsejl. Og så har vi jo vores udmærkede sprydstav her. Jeg mener braserne... Så det har vi ikke her ombord. Det er for gammeldags. Det er sådan noget gammelt lort. Jamen nu sådan noget som... hvordan klarer man... når nu man kommer ud i storme... Jeg mener sådan... Ja, hvad vil du sige, hvis du kunne snakke? Hvad fanden? Yes. Nå, går det bedre nu? Jeg slog min arm.
Styr ordentligt der. Vi skal jo den vej. Kan I ikke, hvordan, hvis man nu, altså, er det ikke meget farligt at sejle her blandt sådan nogle klipper? Altså, går det ikke op under båden nogle gange? Jo, men vi sejler udenom. Tag lige og have kløverne ind til nonnelårene, så vi kan komme lidt hurtigt.